Molly kom fra Miami, Florida, blaffede sig frem tværs gennem USA, plukkede bryn og malede mund, barberede ben, og nu er han en hund. Hun sagde, dag skat, kør mig ud på et... Velkommen her til Stenbroens Gentleman, vi har besøg af Thomas Johansen, Superdirt. Superdirt, bassist i Superdirt. Det er det, du er mest, ikke? Jo, det er det, der er i hvert fald sjovest. Det er det, du har spillet med. Ja, ja, Superdirt, bassist. Thomas, skulle vi starte med starten? Jeg har fået et billede af dig. Nå. Som lille dreng. Ja. På Facebook også. Okay, ja. Og jeg står der og kigger på det billede, og så tænker, har du altid gerne været rockstjerne? Hvornår gik det op for? Altså, jeg ved godt, du måske er lidt langt til at være rockstjerne nu, men det er vel det, der er drømmen stadigvæk, ikke? Jo, det er det jo sådan teknisk set, et eller andet sted, så skulle det kunne lade sig gøre, så er det da selvfølgelig drengedrømmen, der gør overfølelse, men altså, jeg vil sige, ja, det kunne være fedt, men det er jo ikke fordi, at det sådan, man opgiver alt og smider alt, man er jo ikke 20 år længere, og... Er du ikke? 22, nej, det er 2 år siden, men nej, altså... Altså, man giver jo ikke, altså, jeg har familie og børn og arbejde, det, og hvis man var 20 år og single og ingenting, så havde man meget mere at øve 40 gange om ugen og bare sted, og nu er der jo nogle andre ting, der også skal være styr på. Så man tager det, der kommer og spiller jobs, og vi laver det, vi kan med Superdirt og indspiller, og skulle der jo lige pludselig være hul igennem, så er vi friske på at gå hele vejen. Ikke? Men hvor kommer interessen på? Interessen kommer... Var det far og mor, eller hvad? Nej, både og, men på sådan lidt mere... Jeg ved ikke, på en anden måde i hvert fald. Jeg tror rent faktisk, det starter med, som helt lille, endnu en fra Vesterbro. Ja. Mike Tramp. Ja. Mabel. Boom Boom. Melodi Grand Prix. Og... mange fede plader siden også. White Lion. Ja, ja. Freak of Nature. Freak of Nature. Og, ham selv. Ja, med Loser, drenge. Og der er en... også et billede af mig, fra da jeg var lille. Hvornår den fra? Den er vel fra en 79 eller sådan noget. De Melodi Grand Prix. Ja, ja. Og min mormor har en guitar, en akustisk guitar stående, hvis du ved ikke. Der er ikke nogen, der spillede på den. Og så stiller jeg mig op som 3-4-5 år, jeg står og råber boom, boom, boom og alt det der. Ikke? Og så synes jeg simpelthen, når jeg så de billeder, jeg var for lille til lige kunne huske det ordentligt, men når man så de billeder sådan en års mellemrum, til man voksede op, så tænkte man, det var sjovt og guitar. Og så har tro det eller ej, men jeg tror faktisk, det sådan rent musikalsk startede med Cliff Richard. Fordi min far elskede Cliff Richard. Mm. Og Elvis for den sags skyld. Så det var ligesom de to, men primært Cliff. Og jeg sled jo pladerne ned, altså vinylpladerne dengang. Ikke? Så min fars gamle plader var helt ridset i stykker. Ikke? Så tror jeg så lyset. Med hensyn til sådan mere rock and roll og No Few Left for the Pilgrims, tror jeg, kommer. Okay. Men det er i 80. Der tror jeg sådan, altså det var ikke fordi man ikke kendte og havde hørt alt det der hard rock før, eller man vokser op, eller bare, der var ikke at komme med Twisted Sister, så farlig ud. Og, ja, ja. Men jeg tror, det var første gang, jeg sådan ligesom tænkte, okay, det var røvhamrende fedt, og ja, fuldstændig No Few Left for the Pilgrims. De havde nummer selv, et nummer, de havde, var bare sådan en øjenåbner, der var sådan fuld skram på, og det var sådan noget, og de er danskere, og wow, det er helt sindssygt det her, ikke? Skulle vi så ikke præsentere dig for alvor, Thomas Johansen? Yes. Vi skal høre dig sammen med dit band. Ja, hvad har du valgt? Jeg har valgt Rock'n'Roll Train. Okay, det er også skide godt nummer, jo. Men super, det er et pissegodt nummer. Waking up, you got nowhere to go. Shot eyes with a fade light.
Rock'n'Roll Train var det her med Super Dirt. Vi sidder her i Stenbrugs Gentleman med Thomas Johansen, legendarisk samlingsbogen, bassist i Super Dirt. Præcis, og Rock'n'Roll Train med Michael Denner på guitar, skal lige så sige. Denner? Faktisk så. Hvor er det ikke, du kender? Denner, ja, det var et dårligt ordspil, men kender man? Hvor kender man? Jamen, jeg har lært ham at kende igennem, han holder noget quiz, musikquiz, og for en... en del år siden, snart 20 år siden, der blev jeg shanghajet som vikar. Det siger, at jeg har en meget god viden inden for musik. Og sådan en mygge eller den lort hen. Ja. Og quiz og den slags. Og det synes jeg da også selv går meget godt. Og så blev jeg shanghajet med en kammerat, der sagde, vi mangler lige en til i aften. Og så synes jeg bare, det var så skægt, det der quiz. Så fik jeg lavet mit eget hold. Og så var jeg... ja, så var vi jo der en gang om måneden, og så snakker man jo bare, og så endte det med, at man sådan... Nå, han har jo den der pladebutik, og jeg anede ikke en skid om Michael Denner i og for sig. Altså, jeg har jo hørt Merciful Fate og King Diamond og alt det der, men jeg havde vist godt ham der, Denner, det var ham derfra. Men... Så lærte jeg ham sådan set at kende på en helt anden indgangsvinkel. Altså, og gik ind forbi hans forretning og tænkte, at jeg elsker også vinyl og CD og fysisk musik. Og jeg vil sige, at så lærte jeg ham bare at kende det som igennem det, og så tog det ingen bare det andet og spurgte ham, hey, vi vil lave en plade, vil du ikke være med? Og det ville han gerne, så bare sådan en fjer i hatten der, og så det var jo dejligt. Der er en interviewet ham inde på High Voices. Enormt i brand. Det er kun fordi, der er billede og lyd på, jeg ved det. Var det ham eller dig, der var enormt i brand? Det var mig, det var ikke det. Nej, han var han drikker ikke, han drikker ikke. Nej, han var meget sober. Ja. Det gør det jo ikke bedre for mig, vel? Nej. Skal vi så lige lave en quiz her? Oh. Jeg ved, du er kæmpe fan af Bruce Springsteen. Ja, det kan man godt sige. Hvor mange nummer 1 hits har han haft i England eller USA? Altså nummer eller plader? Nummer. Og ja, nummer 1 numre. I singler? Ja, singler. Hvad hedder det, gamle dag? Altså, det kan, jeg kan blive totalt snydt her, men jeg tror faktisk, svaret er 0 eller 1. Og jeg er ikke helt sikker på, om det er det ene eller det andet. Du har faktisk ret i begge dele, vil jeg sige. Okay. Ja, det korrekte er nok 0. Ja, det så mener jeg nemlig ikke, han har haft i udenfor. Men Manfred Mann's Earth Band, de lavede en fremragende version af Barnum Bar Life. Så det var lidt et trick question. Så den gik, og den gik nummer 1. Så jeg havde lidt ret. Der har du faktisk. Ja. Du har faktisk rigtigt, du svarede både 0 og 1. Ja, fordi han har ikke haft det, men han har haft et nummer, der har været det. Jeg tror, hans højeste placering er nummer 2. Og jeg tror, det er Hungry Heart. Men... Ja, der var også den der Streets of Philadelphia. Måske, ja. Hjem og klo i det. Ja, det har jeg så aldrig stået. Det har aldrig været rigtigt noget for mig. Nå, det synes jeg var fantastisk. Nå, det men hvad er det så med? Fanden skulle jeg? Men Hungry Heart. Er fedt nok. Ja. Den der med, at han rejser ud og aldrig kommer hjem igen. Ja, præcis. Fantastisk. Ja. Fantastisk billede, han laver der. Ja, det er han god til. God til at fremme en god billede op i hovedet. Men nu hvis vi snakker om, du er kæmpe fan på Spanien, jeg har tjekket de der religiøse tilhørsforhold. Eller mangler på samme. Nej, der står Elvis Presley. Ah ja, jamen, det, er så, det er selvfølgelig rigtigt. Det er The First Presbyterian Church of Elvis the Divine. Så det er den eneste, jeg tror på, hvis man kan sige det sådan. Springsteen er ligesom min far. Altså jeg vil sige, den eneste gang, jeg har grædt til en koncert, det var faktisk sidst, jeg var inde til Springsteen i parken her for et par måneder siden. Og han spillede i 3 timer, og jeg græd i 3 timer. Altså, det er jo, fra han kom ud til han gik igen, så altså, det jeg kan ikke forklare det. Jeg kan lige fortælle, at jeg har fundet et billede fra 2008, du har taget. Der har du været tæt på scenen der. Og du ser, at det bare skete, ja. Tæt på up front. Det er rigtigt. Normalt, når man inviterer folk, så er det jo gerne forsangeren. Ja. Men jeg har jo inviteret dig, Johansen. Ja, det er jo klart. Jeg er sådan... Og jeg kan jo vise dig et klip, der måske er noget med det, jeg gør. Okay. Hvorfor det er dig? Det kan også være, det er, fordi Frederik er i Spanien lige nu. Ja, det er lige... Men det er ikke derfor. Frederik Presley her fra Roskilde 2016. Vesterbro Rockland sidder med Frederik Presley fra Super Dirt. Du er på Roskilde. Du har allerede hørt noget musik. Hvad har du hørt, Frederik? Jeg har lige været over her Frank Carter and the Rattlesnakes. Jeg havde ikke rigtig hørt dem før. Det var sindssygt fedt. Hold kæft, hvor var det en fed koncert, mand. Der er jo Slayer her om en halv times tid. Hvad med det? Det kommer jo samtidig med noget andet. Og jeg har prøvet, jeg vil gerne kunne lide Slayer, fordi de er jo bare sådan nogle ikoner. Men det bliver for det bliver for hardcore på en eller anden måde. Det bliver for meget. Jeg vil skide gerne se dem, for jeg har hørt, de er pisse gode. Men...
Frederik Presley på Roskilde. Jo. Hvad siger du til det, Thomas? Er du enig med det der svagere, han kører der? Nej, han er helt væk. Han er helt væk. Er han ikke det? Jo, han er helt blank. Jeg skal ned og se noget singer-songwriter på et eller andet Kenobi-scene, eller hvad fanden det ellers hedder. Black Stage, ja, det er også lige meget. Nej, det jeg ved godt, hvad han mener. Vi har snakket om det mange gange. Han har altid haft lidt svært ved at fange de der, som han selv siger, ting der. Det, han er meget melodisk at høre, og sangeren, og det er jo fint nok, men jeg er ikke enig. Jeg kan godt lide Slayer. Jeg er sådan svært glad for Slayer i virkeligheden. Så. Første gang, jeg møder Superdød, det er nede på Vesterbro Rockradio, hvor I kommer anstigende med sådan en helt ramme bajer. Og der er noget med en anden, der falder i søvn i en vogn på vej hjem og sådan noget. Og der er en fuld grønlænder, der ringer ind. Kan du huske det? Nå ja. Man kan høre det på jeres hjemmeside. Det er rigtigt, ja. Og vand til en t-shirt eller CD eller sådan noget. CD eller en t-shirt og råber skål og... Ja, det er rigtigt, ja. Det er lige, om hun er ikke klar over. Ej, jeg tror ikke. Jeg tror ikke engang, hun var klar over, hun selv snakkede i telefonen i hvert fald. Nej. Er der stadig plads til den slags? Eller er I blevet voksne? Rambaya? Eller telefonkisse? Ja, Rambaya! Ja, det er der da. Det er og falde søvn i en bil og sådan. Ja, jo, det synes jeg da nok, det er. Vi har masser af... Vi er ikke for fine til at drikke os vejen og falde søvn i taxa. Ja, det kan være, man har fået lidt mere ansvar og huslandskab at tale. Så. Ja, men... Man hører ære i cigaretter og alt sådan ting. Men det er jo også nogle gange de værste. Det er dem, som har en masse andet. Fordi når de så har fri, så skal ned med mig, ikke? Der får det for dem, som det, så bliver det sådan en grå hverdag, bare drikke regnet og vælte over hverdag, ikke? Nej, det er selvfølgelig, at der er tid til det her, hvis man, altså når man er ude at spille, og hey, der er styr på det hele, og gider blive kørt hjem, eller vi kan hente det i morgen, så skal det sgu da også bare, altså så, ja, det er vi ikke for fine til. Vidste du, at der er Superdød coverbands? Nej. Der er flere bands, der hedder Superdød i hvert fald. Kan okay. Du høre dem? Der er to... Er det rigtigt? Ja, ja. Det var sandt. Skal du bare se her. Så er der noget med noget kokken. Ja, det er noget helt andet. Hvad siger du til det, Thomas? Ja, det hedder Superdød 2, tror jeg, det hedder. Der er sådan en lille total. Ja, ja, ja. Ligesom om det er sådan en formel eller sådan noget. Ja, det er rigtigt. Superdød Covers. Jeg kan høre, de spiller... det er mig, der har skrevet Covers, ja. En version af Rock'n'Roll Train. Ja. I techno. Nu kommer der anden Superdød. Nej. Ender med at grunge noget. Det er bare Superdød, der spiller cover af Pearl Jam. Ja, okay. Og så har de noget så old school som en trommeskole, der kommer lige med. Ja. Det er bjerne, okay. Vi har jo også fået en ny tromme. Ja, han skulle tage og se det på den her Superdød her. Som godt kan blive tromme. Ja, okay. Og det er så Superdød med stor D død. Ja, se. Så det får de vikke af, hvad der sagde. Ja. Og din advokat. Det vil sige. Du vil ikke rive dem over. Der er jo publikum og modne venner. Ja, det lyder jo ikke godt. Det lyder ikke som Superdød. Nej, så du ikke forventer ikke nogen trusler? Nej, jeg tror det er... Bare de overtager Superdød magten over kloden her? Nej, men så må vi jo bare tage det andet navn. Det er jo også typisk Frederik at finde på et navn, som han har taget før. Jamen er det ikke det vigtige problem med disse? Specielt fordi det var Google og med dem som mellemregning. At finde på et navn. Jo. Jeg kender det jo, fordi jeg interviewer bands med på Vesterbro Rockham. Og så skulle jeg ind og google. Der var nogen, der hed noget med Bleach her på en tid for nylig. Og der dukkede en masse hårprodukter frem. Ja. Helt vildt. Jeg talte billeder, jeg gik og trykkede billeder, og jeg talte, der var 134 billeder, før vi nåede til bandet. Ja, der er det jo. Men Superdød opstod også bare, jeg tror faktisk, det var også mere tilfældigt. Det var før, vi havde et navn, og så var der bare et eller andet, man synes, så optager noget i jorden med et eller andet åndssvagt ting, man kan optage med. Og så, hey, jeg sender det til dig på mail, så vi kan høre det, du ved, ikke? Så kan du huske det til næste gang, og så tror jeg bare, Frederik, han har skrevet. Det er det nye nummer fra Superdirt, skrev han til mig. Og fedt navn, så må han også bare, det skal vi da bare hedde. Så står han og siger, okay, fedt nok. Så det var totalt tilfældigt. Det var ikke noget, vi satte os ned og snakkede om. Altså sådan dengang, der var der mig, Jacob og Frederik. Det var før Helge, vores første tromslærer kom. Så Superdirt opstod bare sådan lidt sådan en, Frederik sendte ud, at vi skal sgu hedde landet, hvad fanden skal jeg kalde os? Og så var det bare sådan, det hedder vi lige indtil videre. Og så synes jeg bare, det lyder fedt. Nu skal vi høre noget helt andet. Jeg vil gerne have, at du
kommenterer på det. Aha. Anmelder på det. En lille Jungersen, kunne du høre. Mm-hmm. Det er et band, der hedder Blended Brew, som jeg har med en del gange. Og deres sidste nye sang hedder Open Ocean. Blended Brew var det her med Open Ocean. Hvad siger du så, Johansen? Det var sgu ret fedt. Steffen Jungersen for 3 minutter. Ja. For dig. Jo, så ser vi sådan noget med at være poetisk og sådan noget. Så, nej, det synes det var meget, det var sgu meget godt. Jeg har aldrig hørt det før, vores nye trommeslager har jo noget med dem at gøre en eller anden årsag. Jeg tror, han har spillet med dem før, eller han skal med dem til Makedonien her, eller... Der er et eller andet der. Jeg hører ikke efter, når folk snakker alligevel, så jeg kan ikke huske det. Sagde du noget? Ja, præcis. Nej, jeg synes, det var fedt. Det havde en masse fede forskellige elementer i sig. Det er noget mere eksperimenterende end det andet, der var på debutpladen der. Okay. Det her. Okay. Men det lød fedt. Jeg hørte alt muligt i det, synes jeg. Der var både noget grungy, og der var noget god hard rock, og der var lidt gammelt 70'ers ting. Jeg tænkte også lidt, der var sådan en solostykke, der var helt dårsagtigt. Det var ret fedt. Det var fedt.
Hvad med fremtiden for Superdødt? Hvad skal der ske? Jamen, nu er vi jo ved at være der. Vi havde jo nogle hårde år. Der har været mange udskiftninger. Der er faktisk dig og Frederik. Det er kun mig og Frederik, der er tilbage. The originals. Det er med os, der er den solide muld i Superdødt, hvis man kan sige det. Andreas måtte jo desværre hoppe ud for et års tid siden. Og så måtte vi ud og finde en ny trommeslager. Vi var jo til hans sidste koncert. Det var jeg nemlig. Det var det. Og det var jo vores første koncert med vores nye guitarist, der så blev Frederiks, eller Andreas' sidste koncert. Så det var sådan, at da vi endelig havde fået banket guitaristen ind og sagde, nu var vi klar, så spillede vi over i Rådhuset, og så sagde Andreas, nu kan jeg ikke mere. Så måtte vi ud og finde en ny trommeslager. Og Frederik Fabricius spiller også med, som sagt, hvis nok spiller med Blend the Brew, og han spiller noget, der hedder Penetrators. Mm-hmm. Og vi spiller faktisk på Lygten den 18. fredag den 18. november med Penetrators, og Frederik han får travlt, altså vores nye trommeslager Frederik. Dobbeltjob, kan man sige. For de er der også. For de spillere, vi har fik lukket dem med og spurgt Frederik, om det var okay med ham, at han skulle spille trommer i to bands på en gang på samme aften. Ja, det var fint med ham. Og så tager vi bandet, der hedder Crime Club med gamle rotter. De her tror faktisk, de er ældre end os alle sammen. Men, det er løgn. Men de er, hvad der er, jeg så dem på High Voltage for, jeg kan ikke høre, halvt år siden eller andet, da de spillede rent i Amerika. Det er også lidt om, hvornår det var. Men jeg var inde og se det her, så der kommer de her gamle rotter op på scenen. Og jeg tænker, okay, altså, ja, jeg kunne kun blive positivt overrasket. Og det må man sige, jeg blev. Det var fandme fedt. Altså, så. Her til sidst, Johansen, du er inkarnationen af en rock'n'roller. Okay, jamen tak. Er det forkert? Nej, det er fuldstændig rigtigt. Godt se. Det flyder i dit blod, der. Ja, det siger folk jo. Når jeg har det fucked up og nederen, og det hele er noget lort, og så er det jo bare det, der skal på, og så kommer man ind i noget helt andet. Altså, man kommer væk fra sit alt det der lort, ikke? Altså, så er jeg ikke til at komme i kontakt med. Du kan spørge min kone. Ja, hun begynder at snakke, og musikken kører, så det jeg hører musik. Altså, så snakker vi bagefter. Altså, fordi der er altså bare i et eller andet. Jeg når et eller andet. Der skal du ikke forstyrre mig. Altså, men det er jo det ene ting, men det kan jo også noget helt væsentligt andet. Det er netop det der frihed, når du er ude og se noget musik, og der netop står et band, der bare blæser og baglæns. Altså, så bliver du jo helt sådan, eksalteret og opløftet. Det er jo det fedeste i verden. Den minder mig om, jeg engang mødte dig på High Voltage, hvor du faktisk ikke rigtig havde tid til at snakke. Husk, at du har en undskyldning, du var bag dagen efter, kan jeg huske? Jamen, jeg er en god, jeg er en betænksom herre. Der var jeg din kone i der. Ja. Så havde du ikke hørt musik. Ja. Så vi skulle lige snakke. Nej, det havde jeg ikke tid til. Ja. Jeg hører musik. Jeg kan ikke snakke. Ja. Jeg kan heller ikke være til koncerter, hvor folk skal snakke til mig. Nej. Altså, og det er nærmest lige meget, hvad det er. Om det er nærmest, om det er en kedelig koncert eller en røvfed koncert. Men når folk står på siden af, prøv at høre hans guitar, så sådan, jeg har ikke tid, jeg hører. Altså folk, der står der med deres bade, råber og skriger, mens man er til koncert, ikke? Det er sådan, hvorfor er I her? Altså, I hører jo ikke noget. Hvorfor har I givet 800 kroner for en ACDC-billet, når I er stive, før I kommer ind og hører ikke efter? Altså, og så står jeg og råber og skriger. Altså, se det nu. Det er det ikke derfor, vi er her? Ja. Lyt. Lige præcis. Jeg kommer ind i en bobby, altså, og så skal du helst ikke snakke for meget til dem. Så det er. Jeg siger ikke mere. Thomas Johansen, det har været en fornøjelse at have dig med her i Stenbrugs Gentleman. Jo tak. Du kan hermed kalde dig for en af Stenbrugs Gentleman. Det er jo en ære i sig selv. Tusind tak.